dørene, vi har på vores tog, de åbner og lukker sig selvfølgelig hver gang, vi stopper på stationerne. Og med viden om, at vi har mere end 5 millioner afgange om året, så bliver det jo også til lige så mange bevægelser for dørene. Dørene, de er bygget op af noget computer og noget motor og en masse mekanik. Det hele er sat op i balance, så det sikrer sig, at I ikke kommer til skade med dørene. Men det er også sikret, at toget det holder tæt og lukket, så I ikke kan falde ud af toget. Men hvis man vejer for eksempel 90 kilo, og man løber alt, hvad man kan, så kan det også gå ud på toget, og døren kan gå i stykker. Vi kan så blive nødt til at skal tage toget ind på værkstedet, hvilket kan gøre det svært at opretholde driften, som vi skal. I tilfælde af, noget skulle gå galt, man kan blive skubbet ind i døren. De kan selvfølgelig returnere, hvis I kommer i klemme i dem. Men har du taske på, har du en lang frakke, har du en pose i hånden, så er der en risiko for, at du kommer i klemme, og du sidder fast. Du kan komme til skade selv. Det kan give påvirkninger af metrosystemet, det kan give forsinkelser til dine medpassagerer. Så godt vigtigt, at de holder en sikker afstand til dørene, når de lukker. Så respekter det, da dørene lukker uden at stå i vejen.